Giant Revolt 0, det er svaret på en gravelbike. Endelig fik vi den i butikken. Udstyrsmæssigt, der har vi 2x11 speed GAX fra Shimano. Og på bremsesiden, der har vi også GAX hydrauliske bremser. Skivebremser selvfølgelig. Og ellers, ja, vi kan sige her, at dækstørrelsen den kører med 38 nu. Du kan sagtens sætte en 42 på, hvis det er det, du har brug for. En rigtig, rigtig lækker sag at komme ud med lidt væk fra trafikken ind imellem også, hvis man har brug for det. Den her, den vil jeg rigtig gerne levere lige til din dør. Du skal lige se her også, du kan både køre med slanger, og du kan også køre med tubeless slangeløs, hvis det er det, du har brug for. Bare sig det til os, så leverer vi den lige, som du vil have den. Den bliver jo leveret fuldstændig komplet til din dør, og den bliver pakket ordentligt ind, så den ikke går hen og får nogle ris eller skrammer. Skulle det være sådan, at du fik lyst til at lige at prøve en tur på den anden, så ligger vi jo på Brunde Vest her i Rødkro ved Daniel Bikes. Du skal være hjertelig velkommen.